John, vi skal møde Avedøre i weekenden. Kigger man på oddset hos Danske Spil, så står Fremammer i 1,18. Er det berettigt, at vi skal være så store favoritter, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Vi er berettiget, at vi skal være favoritter, men så store favoritter synes jeg ikke, det er. Det er på udebane. Sidste år, der tabte vi egentlig til Avedøre i pokalturneringen, så det er et svært sted at spille. Men til så lavt odds, det synes jeg er lige til at gøre os for store favoritter. Så favoritter, ja, men mere odds vil jeg gerne have på. Men hvis vi så kigger på Avedøre, som du selv nævnte, vi har tabt til dem i pokalen i sidste sæson. Hvad er det ellers for et hold, vi skal møde? Jamen et hold, som rykker op for Danmarksserien i denne sæson og ligger nede i bunden, har spillet nogle gode kampe indimellem. Senest så jeg dem mod Hvidovre, og specielt hele første halvleg spillede det lige op med Hvidovre på Hvidovre Stadion. Der var ikke den store forskel på de to hold. Hvidovre kom så lidt op i gear i anden halvleg og vandt den her kamp fortjent, men det er altså et hold, hvis man undervurderer dem, så kommer man i problemer, specielt på Avedøre Stadion, som er lidt unikt at spille på. Så er det altså et svært hold, hvis man kommer med den her undervurdering af Avedøre, og man ikke er oppe i 100% der, hvor vi skal være, så kan vi godt få problemer. Så vi skal have nogle fans med derude og bakke os op? Meget gerne nogle fans med derude, som kan komme og sætte lidt gang i spillerne. For nogle gange, selvom jeg som træner kan stå og sige en masse ting omkring, at vi ikke skal undervurdere dem, så sker der nogle ting inde i folks hoved en gang med dem, når bolden først ruller. Og så er det måske for sent, så derfor ville det være fantastisk at kunne få nogle af alle vores Fremammer-fans med ud på Avedøre Stadion. Og lige til slut, holdopstillingen, den afslutter selvfølgelig ikke lige her, mens vi står og snakker, det er der ingen grund til, men hvordan er situationen? Jeg ved, der har været lidt skadesproblemer, eller hvordan er det? Ja, vi har haft et par spillere, som har døjet lidt med lidt skader, og det bliver der taget stilling til her i eftermiddag, om de er klar til i morgen. Samtidig så har vi haft en Christian Holst med det færøske landshold, som har været væk i 10-12 dage og har spillet 2 kampe for holdet, og ham skal vi også lige se, hvad forfatning han kommer tilbage i. Men jeg regner stadig med, at vi kan stille med et meget slagkraftigt hold i morgen eftermiddag imod Avedøre, og jeg regner selvfølgelig også med, at vi går ud og vinder den her kamp, fordi skal vi hænge på i toppen, så er det sådan nogle kampe, som lige præcis dem her, de her bundhold, dem skal vi vinde over, også selvom det er på udebane, og det forventer jeg også, vi gør.